Hej, det her det er så mit krudt i år 2012 til 2013. Jeg har et par raketter, 2 store hulraketter og 4 små bomberaketter og 4 andre raketter. Ja, og så 4 fontæner. De er 3 små, og den store derhenne. Og 2 batterier. De er rigtig flotte. Ja. Og så har jeg en mini junior sortiment med rigtig godt små sager i og det hele. Så et større med flere. Ja, og så har jeg 10 pakker heksehyl. Ja, for hjem og fix. Og så 8 små raketter. Det hedder Athen. Og så rabat bomberør, dem har jeg 3 af, og 1 Dakar. Ja, det var så alt mit nytårskrudt af 2012 og 2013.